sovefæhoved. Hvad siger de? Så siger de ikke, hvem jeg er. Hvem er de der her? Jeg har ingen penge. Ingen kostbarheder. Sig mig, hvorfor er de brudt ind her? Hvad vil de røbe? Jamen, de skal ikke være bange. Jeg er jo en skikkelig rejsende. Jeg ligger her. Du går da i søvn her. Jeg betaler for at sove her. Og derfor skal de lade mig sove. Gud bevares, det er jo mig, der sover. Sov. Gå ind på deres værelse og sov. Jamen, jeg er på mit værelse. Nej, de er på mit. De kan vel se, det er mig, der til sengs. Jamen, her er 2 senge. Og den ene har man givet til mig. Hele postgården er jo besat. Og så har man lagt mig herind. Jeg bad om et roligt værelse. Jo, mange tak. Jeg skal op 3:00. Så kommer min kone med diligencen fra Fyn. Jeg må sove. Jeg vil have ro. Lad mig så få ro. Ja, lad de bare mig få ro. Det er vel nok en postgård at tage ind på. Nå, jeg må lægge mig. Jeg håber, at han holder op med at musicere. I seng, gamle dreng.